I'm gonna take you out, gonna take you out tonight. Baby, don't you worry, everything's gonna be alright. We gonna try it on, smiling like fools. They call me Casanova, but I'm only into you. Oh, people. Jeg sveder mere i dag end her i går. Sådan. Det er okay. Lidt hårdt. Så nåede vi 5 km længere. Og hun har ikke ændret sig. Til nederen. Vi har ikke taget et kast i dag, faktisk. Nej, vi har faktisk ikke kastet. Ikke det eneste. Det er fandme dårligt. Ja, men det skal, forhåbentlig blive lidt bedre lidt længere ned strømmes, ikke? Det håber vi. Færdig. Jeg kan ikke mere. Det var lige 12 km nedstrøm, så var første teltplads. Så den er hjemme. Træt, Martin. Ja. Nej, jeg vil gerne fange fisk nu. Ja. Jeg kan lide fisk. Ej, det er hårdt. Gået for hurtigt for noget godt, ikke? Ja, altså, jeg kan mærke min tær lige... Nå, jamen, jeg tænker på, at vi skulle have blevet næste dag op det første sted. Men det igen, det kan man jo ikke vide. Ej, puha. Er det vådt? Ja, det er bare sådan lidt halvfisen, ikke? Koldt. Ej, nu skal jeg lige i gang med det her ord. Ja. Vi blev sat af helikopteren sådan 15 km den vej. Og så har vi fået... Vi har fået 5 over 40. Ja. Og de to af dem har været over 50. Altså ja. Begge røde, ikke? Ja. Så det tænker man, det var sindssygt nice. Lad os pakke sammen og komme nedstrøm, fordi nu har vi i hvert fald 20 km åstræk, vi lige skulle fiske, hvor de samme fisk måske skulle være, ikke? Men så de sidste sådan 15 km der, det har faktisk bare været lort. Det så godt ud på kortet. Det så mega godt ud. Vi bikker den her camp op, og så stikker vi afsted. Fedt. Forestil mig noget emerger, eller sådan noget klinkhammer. Sådan en størrelse 16, tror jeg. Se hvad det var, vel? Altså Martin, skal vi stensaks papir om den her, eller hvad? Nej, tag den. Jeg tager bare den her, der. Okay. Åh, den var god, den der. Ej, den var ringet lige ved siden af. Ja, nå, det er den der. Det var ikke min flue. Den ringede lige ved siden af. Men det var næsten lige for kort, ikke? Du har tæt på. Altså, det var sådan her... 10 cm fra eller noget. Det er for kort, jeg tror, den skal helt ind og ligge. Ja. Den er helt over kanten. Den er perfekt, den der. Den er perfekt. Ej. Ved jeg, Johan, jeg gør det samme med den. Den spiser godt nok, hva'? God hidden tale. Præcis som før. Måske endda lidt kortere end... Se den op foran, ikke? Er det fedt, når du bukker dig og sådan noget? Jeg har lige flue. Helt perfekt kast. Yep. Yep. Sådan der. Hallo, det var lort, det her. Oi! Oi!
den! Åh, den kører! Den kører! Åh, yes! Den er da god! Den vil godt kaste. Fandme! Sindssygt kastet. Vi skal have den net. Hvor er nettet? Ej. Så. Ja, den er flyttet derovre. Så er herovre. Den går hen og vej ned. Du er ikke for langt ned. Du går ned med min fisk. Fuck. Okay, min fisk er der ikke mere. Nej. Nej, hvor er den flot! Den er vildt godt! Ej! Prikken der! Prikken! Prøv at se den der ryg! I've been praying to you, Lord, I'm begging.